Jeg sidder her, vi sejler næsten 9 knop, og det blæser 5-6 meter per sekund på den her Siskel 24. Fortæl lidt om den. Jamen, velkommen ombord på. Vi har jo lige fået den hjem til Danmark. Siskels nyeste båd, den tredje i rækken. Efter 18 og 27 kommer så mellem søsteren og personligt en båd, som jeg virkelig har set frem til, fordi det er jo klart, at den fylder et stort hul i mellemmænden. Som egentlig kun er en jolle og en 27, som måske er lidt en dyre båd, eller i hvert fald her der har vi en mellembåd, som har mange af både jolleegenskaberne, men også egenskaberne af en lidt større kuglebåd. Og så mener jeg selvfølgelig prismæssigt er lige spot on. Men det, som har overrasket dig, det er, at den planer allerede fra... Altså 18'eren og 27'eren, de planer i 5-6 sekunder, og den her, den planer i 4-5 sekunder. Den sejler simpelthen virkelig, virkelig godt i den. Vi kan lige prøve at skære lidt op her, så vi kan få noget mere fart på. Det kan vi godt. 8,1 knop. Altså når man ser... Hej Magnus. Ser båden udefra, så har den virkelig en gigantisk skinnakker. Altså den har mere sejlareal end en Mælkes 24, hvilket nu ikke er en underrækket båd overhovedet. Så det er klart, at tingene er kørt til max. Teknikken bag det er selvfølgelig et endnu lavere tyngdepunkt end en Mælkes, cirka samme totalvægt. Men vi har altså 300 kilo bly nede på 2 meter. Og det er altså sænkekøl? Ja, det er sænkekøl, som kan træle sådan lidt op. Og det er jo også en genial egenskab i en turbåd, fordi vi må bare køle op, og så går vi ind på stranden med de andre og går i land. Så man virkelig kan udforske. Det er en ret fed ting. Så det er altså, vi er på en turbåd, der også kan bruges til kapsalads? Vi er, altså rammerne, hvis vi skal bruge konventionelle begreber, det hedder en performance cruiser. Så det her, det er absolut en familieturbåd. Den vil jeg kalde den oversat til dansk. Selvfølgelig så er den jo fed at sejle race i, det siger sig selv. Men målgruppen er helt sikkert den sportslige familie, det vil jeg sige. Så nu skal vi lige have den op og plane her, Per. Yep. Ej, det var da herligt. Og du kan bare styre den, Troels, du har fuldstændig greb. Ja, det har jeg. Så vi egentlig presser den. Ja. Det går 9,5. Det er noget andet end min Drabant 24. Det er faktisk sjovt, du siger det, fordi vi vejer det halv, og vi har det dobbelt sejler i dag. Ej, det var ikke pænt sagt. Ikke for hårdt. Men herlig båd. Hvad koster sådan noget? 450.000 med dansk moms og det hele. 3 sejl. Det er ikke klart. Der er ekstra udstyr, listen, den er ikke så... Altså, du kan sælge et instrumenter på, selvfølgelig købe et ekstra sejl og cockpit-telt og de der ting. Ikke? Men egentlig er den fuldstændig sejlklart. Jeg nyder lige sejlturen her. Vi er oppe på over 9 knop nu, og for lidt siden sejlede vi 12 knop her på Åben Rå Fjord.